Og hej folkens, det er Make It Rain, episode 1. Og ja, jeg vil lige nævne, at det er ikke lige nu, jeg har hentet det. Det er for nogle dage siden, eller nogle weekender siden, mener jeg. Og ja, og det er sådan set rigtigt. Så hver gang jeg rykker en seddel op, der er det 50 kroner at få. Så nogle gange så får jeg gang med 2. Og ja, jeg skal se. Det var jeg har penge. Jeg skal lige tjekke her, hvornår jeg har råd til. Den koster ikke nok penge. Den koster 68.000. Men så bliver jeg nødt til at spare sammen til det. Selvom jeg slet ikke har lyst. Altså, hallo. Hvem gider det at spare sammen med? Jeg skal se missionen her. Hvad står der der? Okay, det er madress til niveau 5. Hvad det forstår jeg ikke. Madress, hvad er det? Er det her? Sådan. Madress. Det er sekund. Det tror jeg ikke helt der. Altså, hvis jeg mener, what? 20 skub? Er det missionen, eller hvad? 20 skub. Hvad sker der? Det går ud. Nej, nu er der flere missioner. Nå, jeg skal tjekke, hvad der står i missionen. Okay, nej, ved du hvad, jeg gider ikke missionen. Ja, det gør jeg lige bagefter. Og folkens, jeg tror måske snart, jeg begynder at sige bye bye. Okay, men ikke lige nu. Den her episode, den er heller ikke ret lang. For der er ikke ret meget plads på min telefon, så. Den her episode, den er ikke sådan helt så lang. Men det er Make It Rain. Jeg er da snart rød. Se. Jeg kan godt lide det her spil. Jeg synes, det er sjovt. Og det er der faktisk mange grunde. Yay! Men folkens, jeg vil sige bye bye. Og her er jeg sidder. Ha. Bye bye.